Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Daniel Hegaards Togkanal. Her har vi lyntog til Struer. Og det vi kan høre i baggrunden, det er Riva-tog. Og man kan også se lidt på den. Men her har vi 50-15'eren til Struer. Lyntog. Har røde dør. Og 52-15'eren. Og samtidig med den, så kører IC4-toget 56-49, 58-49 og IC2. Men husk at give denne video et like, og mit navn er Daniel Hegaards Togkanal. Vi ses i næste video. Det var både IC3 og IC4.